Hej hej, jeg er Benny Ron, og velkommen til en ny vlog. Jeg havde fødselsdag for nogle dage siden, eller det vil sige, når jeg ser den her, er det i forgårs. Og jeg tænkte lige prøve at vise jer, hvad jeg har fået i fødselsdagsgave. For det første har jeg fået den her dejlige Mokka Master. Det er en kaffemaskine, den har fået Thea. Og der er 5 års garanti på, det er mega nice. Og så har jeg fået nogle Rosendal glas af Gex og Man. Så det er meget nice. Udover det, så min bror har lavet en kage til mig. Og den er lidt stor. Altså, lidt stor. Og det er ikke så meget, at det er, at han har lavet en stor kage. Det er selvfølgelig meget imponerende sig selv. Men det er mere indholdet, fordi der er 7 lag, så vidt jeg husker. Det første lag, det er flødeboller. Det næste lag er vingummier. Der er knubbers. Der er remi. Der er alt muligt mærkeligt. Min bror har faktisk lavet en blog, hvor han laver den her. Hvis I gerne vil se den blog, så lægger jeg en link ned i beskrivelsen. Eller jeg tror heller, vi laver sådan et i oppe i hjørnet her. Jeg kan ikke lige ingen i hjørnerne, ikke? Mig og Thea skal på strået her om lidt. Og det er fordi, at det er nogle af de sidste gange, vi kan sådan rigtig bare tænke på strået, som er løst. Fordi vi skal faktisk snart flytte. Jeg vil ikke sige hvorhen, men vi skal faktisk væk fra København. Og der er nogle ting, vi gerne vil have gjort. Eller der er én ting, vi gerne vil have gjort, inden vi tager afsted. Skal vi tage afsted? Vi er så lige nødt til at vise jer, hvad det er, inden vi tager afsted. Hvad det er, vi skal. Lang tid siden, så købte mig og Thea den her. Og den vil vi godt sætte nede ved broen, nede ved Kongens Nytorv. Så det er the main goal for i dag. Det er en smuk udsigt her i Torvet. Så er der kommet til Nørreport, og først skal vi lige hen på Kultorvet. Torvhælder? Jeg kan ikke huske det. Men der er sådan nogle krydrede fiskefritter, der man kan få. Det smager sindssygt godt. Så skal vi lige hen og have nogle stykker af. Jeg tror faktisk, det er gået inden forkert. Der er 2 bygninger, ikke? Der er den derovre, så er den derovre, ikke? Ja, det ser rigtig ud, det her. For alt muligt godt for havet, altså. Har du fået dem? De hedder Tejdæmmer. Det sagde de jo. Men I ekspederede af en dame her. Jeg fatter overhovedet ikke, hvad hun sagde. Men efter hun gennemtog det sådan 3 gange, så fik jeg vide, at vi købte en, men vi fik 2. Hvorfor var det, vi fik 2? Jeg kunne ikke høre det. Vi smager sindssygt godt. Hernede, ikke? Den der. Og så skal I bare spørge om Tejdæmmer. That's the shit. Det er der, I kan bare spise den her. Fuck, jeg er sådan en seng der. Nej, nu kan jeg føle mig helt hjemme, mand. Det her, det er altså bare the shit. Så man kan godt lide sådan lidt krydder mad, stærk mad, sådan en fiskepadelle. Det her, det er godt. Er det godt? Jeg kommer til at savne en tegdeller, altså. Skat. Hvad er der med det? Jeg har glemt min puk. Nej, du glemte, tror jeg, jeg skal betale for det der? Ja. Du glemte med vilje, mand. Du har glemt med vilje. Nej, du skyder lidt. Hvorfor? Please. Det er ikke engang en puk i den anden nede. Det er pukken. Det står bare på okay. Teg, tror jeg. Ja, okay. Skal nok give en. Ja, ja. Det der er mega praktisk for sådan en kasse, det er også, at de er som regel indbygget med sådan en taske her. Og der kan man bare fylde den med alle de ting, man ikke gider bære på. For eksempel, hvis jeg nu ikke gider bære på dem her, den gider jeg ikke bære på. Ned med dem. Det eneste, der bare er lidt ulemme, det er, at det godt, altså tingene kan godt forsvinde. Det er nærmest sådan sort hul nogle gange. Det kan godt bare forsvinde tingene nogle gange, det skal man lige være forberedt på. Der er sådan 40% chance, at tingene bare forsvinder. Det er mango. Ej, det er sgu ikke mere. White rabbit. Det er sjove ting. Nogle bønner? Nej, tak. Bare det er torvehallerne, det er det, der hedder, ikke? Og det ligger i hvert fald lige ved siden af Nørreport, så hvis man gerne vil det hen, så synes jeg, man skal tage ind, for der er rigtig mange sjove ting. Og tegdæmmer. Hej Mo. Jeg savner bare at gå ned her, altså. Bare kunne tage herned 20 minutter, og så bare gå og se på folk og butikker. Kommer jeg til at savne? Skal jeg til at savne? Kommer også til at savne du, manden er plejer at sidde derovre, og så snakker jeg med duerne. Så er det ikke nogen folk, han kan stoppe op og snakke med. Så snakker jeg bare med duerne. Farvel du, mand. Jeg kommer også til at savne gulddrengen. Udrundet. Så kommer jeg til at savne Larte. Det smager så godt. Det bliver som rigtig kravner. Tak. Nå. Jeg kommer til at savne Louis Vuitton og deres mærkelige udstillinger. Åh, dog. What? Kommer til at savne Lego-butikken? Ja. Er det kæmpe Lego-bidder? Jeg vil godt finde på et tidspunkt måske købe Paris og Tårnet. Det er meget nice. Jeg tror, at du kan lide. Ja, hvad fanden var det, jeg lige sagde der? Eiffeltårnet. Min Eiffeltårnet. Paris og Tårnet. Jeg tror, jeg er træt lige nu. Den er fed, den er jo. Skal vi have den der, ikke? Den vil jeg gerne have. Det er også mig. Sætter du? Nej. Nej, det er okay. Hvor skal du have den?
Den er også Bongo, ja. Den har en kappe. Det er jo ikke Lego, det er Bamse, jo. Hvad sker der for de to Batmaner der? Det er også meget fedt. Det er Nyhavn. Lavet Lego. Jeg skal ned senere. Det er rigtigt, nok. Oh, nice. Jeg synes, skat, hvis der er noget Lego, nogen skal købe til mig, ikke? Mm-hmm. Så skal det være den her. Den koster kun 7.000, ikke? Er det ikke okay? Du har lige fået en kaffemaskine. Åh oh, ja, men det der, det er bare en lille sideting, du ved, ikke? En lille sideting. Så er der alt det her. Ej, nu holder de fanden. Hvad fanden? Meget fedt, man kan sige alle de forskellige logoer, der har været i tidens løb. Jeg savner Lego. Jeg kommer til at savne alle de brætspil, jeg har råd til. Ved du noget godt der? Hvorfor skal Batman se så nuttet ud, altså? Det er ikke domæne. But why? But why? Her har vi Gexos yndlingsserie. Det er hans favoritter. Altså, jeg får lidt nøg af, som at se på det der. Bagsegar. Det kommer også til at savne. Hvorfor se, hvorfor de har de her lamper hængende op over det hele? Ej, til jer om morgenen. Så perfekt den er. Ja, du har gang i, hva'? Der er en ting, jeg kommer til at savne. Det er ikke McDonald's. Det er ikke Burger King. Jo, lidt. Nej, det er ikke Burger King. Jo. Max, my sweet love. Påskeharen, du får tidligt udmarker. Jeg ved ikke, hvorfor jeg synes bare, at Max Burger, de er bare de bedste. Jeg kan bare æde dem. Altså, de kan stå en dag, og jeg kan stadig æde dem. Altså i forhold til McDonald's burger, synes jeg bare, at Max Cheeseburger er bare 10 gange bedre. 1000 gange bedre. Please Max, sponsor me. Jeg kommer til at savne Max. Ja, Fælder BR, de har jo åbnet op for, at man også kan blive tatoveret nu. Det er meget rart. Det er lige søde, hva'? Specielt ind i øjningen der. Skal jeg synes, du skal være NASA der. Ja, det synes jeg også. Det passer dig godt. Så tager jeg den der. Det lyder ikke så godt, det der. Jeg ved ikke, vi har en hjemmand der gang i. Det lyder i hvert fald hjemme, så det er helt sikkert. Nå, der er en skat. Mm-hmm. Ja. Hvor skal vi sætte den så? Det er et godt sted, hvor der er plads. Har du udlagt den nu? Nej. Men jeg har fået dyrket nok. Sådan der. Ja, det er meget fint. Hey. Nå, så skal vi bare hjemme. Mig og Kåbe i København. Der har bare været i lang tid, tror jeg. Den er så gammel, den er. Hvis man kommer ned til Nyhavn, så ser man ikke spot låsen. Det går ret nice. Så jeg håber, noget med episode. Hvis I gjorde, så husk at like, og hvis I gerne se mere, så må I også huske at like. Vi ses meget snart.